står her i scenografien til forestillingen Byen, som er premiere på torsdag. Og jeg hedder Nathalie, jeg spiller Clara. Jeg hedder Klaas, og jeg spiller Christoffer. Og vi bor her. Ja. Nathalies figur arvede et fly fra sin mor, som vi også har. Ja. Men kom med, kom. Jeg er nødt til at gå ind og se. Børnene bor i kælderen. Ja. De leger i kælderen. Går man ned her, trappen, toilet, og der bor de. De bor, børnene er dernede. De bor dernede. Vores børn. Jeg har to. Men det her, det er i hvert fald Christoffers ting, det her. Det er noget, han går meget op i, at være gulv. Jeg er jo blevet arbejdsløs, så jeg har fået en helt ny hobby. Mm-hmm. Så gulvene i det her hjem, de er spotless. Der er ikke en finger at sætte. Spotless. Så har vi en bagvej her. Ja. Og så er man jo så på en måde tilbage. Det kan man sige. Ja, og det er så her, kommer man ind fra verden. Og ind i vores hjem. Ja, velkommen til. Velkommen til Så sidder CSX publikum hjem derude, hvis der kommer nogen. Ja. Ja. Ja, og det var bare den rundvisning. Og nu skal vi til at arbejde, så vi kan nå at blive færdige. Adios. Adios, amigos.